Hej og velkommen til Lille Nørd og Store Nørd. Vi vil snakke om kræfter i dag, og det vil vi gøre sådan forholdsvis grundlæggende, og så lige komme lidt omkring det hele. Hvis vi starter med lige at tage kræfterne fra ende til anden, så har vi kræfter, det måler man i Newton. Det er den overordnede SI-enhed, vi måler kraft i. Så har vi vores tyngdekraft, vores normal kraft, vores resulterende kraft, opdrift, kraft, snorkraft, fjerdekraft, luftmodstandskraften og friktionskraften. Ja. Vil du prøve at tage? Ja. Så har vi har formel her for tyngdekraft. Det er FT. Det er lige med massen gange tyngdeacceleration. Og så sjovt nok, normalkraften den er lige med tyngdekraften. Så har vi vores Fmy hernede. Det er vores friktionskraft, som også kaldes gnidningskraft. Der har vi my, som det er bogstav, græsk bogstav. Og det ganger vi så med normalkraften, så får vi kraften, eller gnidningskraften. Vi har lige lavet en lille skitse her med en mand, der skubber en kommode. Kan vi se gnidningskraften hernede, den arbejder modsat. Så har vi Newtons anden lov heroppe. Den resulterende kraft, det er m gange a, hvor m det stadig er massen, og a det er accelerationen. Så har vi luftmodstandskraft her. Det er en halv gange CV gange rho gange a gange v anden. CV, det er en formfaktor. Altså vi har en cyklist, han kan sidde ned, han kan sidde op. Der er en formfaktor der. Så er der luftdensitet. I Danmark der er den dejlige luft. Måske, hvis man tager til et lidt varmere land, så er densitet lidt højere. A, det er tværsnitsarealet, så altså, hvis vi kigger på Nikolaj her, kan du se, at han har et rimelig bredt tværsnitsareal. Hvis man så stiller ham sådan her, så bliver det lidt mindre, så er det ikke stort. Hvis man så tager mig, så er det meget lille. Det er et tværsnitsareal. Hastighed, det er for eksempel, hvis jeg nu løber, så har jeg hurtig hastighed. Hvis Nikolaj han løber, så er det ikke så hurtig Endnu hurtigere hastighed. Ikke en så hurtig hastighed. Og den bliver simpelthen taget i anden, fordi at luftmodstand den er eksponentiel. Så jo hurtigere du løber, Jo større luftmodstand ja, kommer der imod dig. Altså det, hvis du løber 2 km i timen, så har du luftmodstand på 2. Hvis du så løber 4 km i timen, så har du en luftmodstand på 8. Og det er simpelthen fordi den står i anden. Så opgaven står, at vi skulle lave en opgave. Så har vi en kasse her, den vejer 10 kg. Den skubbes vandret fremad. Den har en fremdrift på 50 newton. Altså det er personen, han skubber den med. Gnidningskoefficienten er på 0,3 mellem gulv og kasse. Så er lige nogle beregninger her. Der har vi normalkraften, m gange g. Så der er 10 kg gange 9,82 meter sekund i anden. Det er lige med 98,2 newton. Som med tyngdeaccelerationen i Danmark. Ja. Kun i Danmark. Ja, det er vel egentlig i Danmark, er 9,81. Ja, der er den lidt bredere, men den ændrer sig alt efter, hvor globalt man står. Ikke særlig meget. Så er det Fmy hernede, det er igen my gange normalkraften. Og vi fik lige før, at my der var 0,3. Så har vi den forrige normalkraft, altså 98,2 newton. Og det giver så 29,46 newton. Altså det er simpelthen den kraft, som der bliver modsatrettet, når du skubber en ting fremad. Ja. Så har vi, altså hvis vi samler op, så han skubber 50 newton den vej, og 29 af dem, de går den vej. Så har vi resterende kraft hernede, altså resulterende kraft. Så har vi påført kraft, det var den vej. Og så Fmy, det var den anden vej. 50 newton fremad, 29 den anden vej. Og der får vi så en samlet fremdrift på 20,54 newton. Så vi får kassen hernede en acceleration. Det gør man følge Newtons anden lov her, laver lige lidt rum på formlen. Så resulterende kraft, divideret med massen, det er 20,54 newton, divideret med 10 kilo, det er så lige med 2,05 meter sekund i anden i acceleration. Sådan der. Stærkt, Tobias. Tak for det. Hvis vi så kommer ind på nogle af de andre kræfter, vi også har over ved siden af, så kan vi for eksempel tage kræfterne, der er i spil herovre på en ægte Ferrari. En ægte Ferrari, den er selvfølgelig rød og har 12 cylinder, det er der ingen tvivl om. Der har vi vores tyngdekraft, som trækker Ferrari'en ned til jorden. Og den bliver simpelthen modarbejdet af FN, som er vores normalkræfter, arbejder opad, således at Ferrari'en ikke bliver trukket igennem jorden. Ja? Og det er jo kun for dækkende af. Det er kun for dækkende, det er derfor, de er tegnet veddækkende. Ja. Det er kun det, der er i kontakt med jordoverfladen, det er klart. Så har vi vores Fmy, som Tobias så fint var inde på. Den også i det, der er i kontakt med jordoverfladen.
Så det er også fra dækkene af, at det bliver arbejdet fra. Når Ferrari'en ikke er stillestående, men er i bevægelse, så vil man have en luftmodstand, som vi også så fint var inde på. Og den vil simpelthen blive arbejdet foran, ligesom med, at det der så er i bevægelse, altså den kraft, motoren den nu engang laver, det vil være F-træk, fordi den er trækkraften fremad. Hvis vi så kommer ind på vores store kraft, så har vi tegnet en mindre skitse herover på den her tavle, hvor det skal simulere en mand, der vil forsøge at trække en betonklods op. Og den betonklods, hvis han bare trækker den opadgående, uden at have noget fast, så vil han for det første skulle stå højere op en betonklods, men han skulle løfte alt det betonklodsen den vejer. Men når man så putter et led ind imellem, så er hans kraft fordoblet. Det vil så også sige, at putter 2 led ind imellem, så er den 4-doblet hans kraft. Så kan han trække 4 gange så tungt, så hvis det var, han kun havde et enkelt led. Ja tak. Så tror jeg, vi kommer omkring det hele, ja. Det var Stornørd og Lille Nørds flotte præsentation af kræfter. Af kræfter. Tak for det.